De er alt for hårde. De er for hårde til mine gamle knækkede tænder. Jeg har lyst til sådan nogle flæsk, fordi de er rigtig saltede. De er gode saltede og sådan noget, man gerne vil have noget at drikke og tørste og sådan. Så der er rigtig varmt og lummer. Jeg tror, det bliver svært at sove nat. Så det med, temperaturen er jo på vej ned på 25 nu. Så det kan være, men nu lige falder til 3-24. Det bliver meget varmt og lummer i nat i min stue. Så skal de pusse næse, for jeg sidder og nyser. Der er 7 videoer med Farming Simulator. Som oplader det, jeg vil spille videre, når der kommer noget strøm på. Jeg kan lige nå at oplukke det der, og så de 7 Farming Simulator videoer, så kan vi lægge 5-10 minutter, så tror jeg, der er strøm på kameraet, så vil jeg spille videre. Jeg har lige startet den der farm i dag. Det er sådan en helt ny farm, så jeg kan godt tænke mig at komme sådan lidt videre, men jeg spiller rigeligt. Altså, det tager lang tid. Det tager 20-30-40 timer at starte sådan noget. Så, men det var op for meget, slægt. Men hvordan sidder jeg? Jeg skal gennem den her tid alene. Jeg skal sidde i den her 30 grader varme lejlighed hele måneden alene. Så, men derfor skal jeg jo ikke spise det der. Jeg kommer jo helt vildt op i vægter. Nu har jeg da i hvert fald slægt.